tusind dage lang, for kommunen har sendt en besked, at jeg nu er nummer 80 på list til en lejlighed. Men det gør ondt, når jeg griner. Ja, det gør ondt. Bestemme selv, for jeg er den eneste, der ved, hvad jeg vil. Men hvad fanden skulle de så lave i Luxembourg og Bruxelles? Så jeg kan vælge mellem lotto og lykkehjul og håndbold, spejer og piger. Og når min sagsbehandler siger smil, ja, så gør jeg sgu som hun siger. Men det gør